Børnefattigdom er et meget vigtigt socialt problem. Det er det, fordi at vi ved fra forskningen, at børn, som vokser op, hvor moren har en eller anden form for økonomisk mangel, de vil være dårlige til at lære i skolen. Der er i hvert fald en risiko for, at de bliver dårligere til at lære i skolen. Og hvis de ikke lærer i skolen, så bliver de på lang sigt dårligere til at mestre livet. Derfor så er børnefattigdom i virkeligheden et problem, som vi ser om 20 år som forøgede sociale udgifter. Derfor er børnefattigdom et vigtigt socialt problem at gøre noget med.